Okay, Har så aldrig. vi er klar igen. Er vi klar? Okay. Hallo alle sammen, der er Mission.dk her. Vi er lige kommet hjem fra ferie, og vi er klar til at optage noget Feed the Beast. Yep. Vi har virkelig brugt nogle nye keys. Jeg har rodet dem alle sammen. Ja, orden er for scrubs. Nå, vi havde tænkt os at gå i det der Twilight of... Twilight Forest. Ja, det er det, der hedder. Men... Så vi skal også nogle blomster. Nisse. Eller svampe. Svampe. Okay, der er svampe over det. Lad os lave en svampe på tagen. Ja. Ren brun svampe på tagen. Jeg kan se svampe. Vi har gearet op, mens I ikke har set noget. Så vi har vi har kun det nødvendige med os. Og så har vi armor og sådan noget. Hop. Dumme der. Det vil jeg godt vide, men der er ingen anden, der har taget. Sikkert har taget sådan hele alle vores diamanter eller alle vores stjerner eller andet. Ja, jeg har alle vores diamanter. Okay. Det er én. Okay. hvor mange svampe skal vi bruge? Jeg har 17. Jeg tror det er nok. Var det ikke 12, husker jeg? Nej, det passer ikke. Vi kan ikke placere svampe over det hele. Nej, det skal være skyggen. Ja. Så den skal ikke under jorden, eller så skal vi bruge blomster. Ja, vi laver den under jorden lige her. Okay, skal vi ikke bare tage nogle blomster? Jo, der er blomster lige herovre. Fans. Jamen, I skal ikke fjerne blomsterne fra bierne. Nå, det virker alligevel ikke. Blomsterne kan ikke lide, pigerne kan ikke lide blomsterne. Nej, jo, det kan de godt. Ja, det er godt. Oh, shit. Det kan ikke godt. Nej. Vi kører. Hvis du siger det. Ja. Hey, jeg fik en blomst. Der er flere blomster herovre. Ja, det er ikke det nemmeste sted at finde blomster. Blomster. Sagde jeg det forkert eller hvad? Nej. Jeg har 4 blomster nu. Jeg har 6. Det er nok. Det er ikke blomster. Der er sådan herovre. Jeg har 7 nu. Nu har vi rigeligt. Jeg tror, vi skal bruge 10. Jeg tror ikke, de der... nogle af dem virker ikke. Åh, jo. Jo, det er. Nej. Det er ikke alle sammen, der virker. Hvor skal portalen være? Jeg har ikke lige der. Lige her. Her, synes jeg. Der er pænt. Nå, jeg kunne ellers godt lide mit hul. Hvor stor skal den være? 4. Ja, sådan der. Og så bare blomster rundt om. Også hjørnet. Tror jeg. Sådan der. Og så skal der vand i. Ja, vand. Nogen, der har en spand? Oh. Der er ingen, der har en spand. Okay. Der er masser af svampe. Vi har forberedt os rigtig, rigtig meget. Så vi er klar for det hele. Jeg laver lige en spand, så. Må tage en spand. Vi har spanden, Anne. Vi har masser af spand. Ja, jeg har lige lavet en spand. Okay. Så er jeg også i gang med at lave min Steve's card dimmer. Oh yes. Så vi skal ind i det der blomsteri. Blomsteri. Hvor alle der sidder og venter. Ah. Ja, bruger til vand, der bruger sig, eller ikke er sidder og venter i. Yep. Men bruger til vand, så er alle sidder og venter. Ja. Godt, så det er jo det er perfekt med, at månen den er ved at stige op. Så skal vi go? Mathias, hop lige ud herfra. Nej. Det virker. Bare. Er det ikke noget med, hvis man står for tæt på, så tager man skade? Ja, kommer lyn ned, så... Jeg skal bare gå? Skal vi bare gå? Ja. Kast for fan. Åh! Ja. Hvad med? Jeg kan se diamanten. Ja, det lagde jeg fuldstændig lige nu. Mathias han blev teleportet med det samme. Away! den lægger, fordi den skal loade en helt ny verden jo. A whole new world. Den lægger ikke lige så meget, når man kommer ind i nether. Nå. Det kan være, det er fordi, at det er en modded verden. Ja, og det er ikke. Ja. Det kan godt være, at jeg crasher. Nu kan I tage ind på serveren, der bliver... Nå, du crasher nu. Goddammit. Jeg sværger, jeg gik ind i portalen der. Det gjorde du. Jeg bliver nok nødt til at... Gjorde jeg så ikke? Synes bare, jeg gjorde. Det gjorde du. Jeg kiggede på dig. Hvis jeg skulle se lesioner, jeg trykker ikke på nogle knapper, der jeg gik ind i den. Det har ikke noget med det at gøre. Ved. Så nu er vi i Blomsterland. Nu er vi i Blomsterland. Vi mangler bare Andreas, han døde på vejen hen. Se, der er kæft, hvor der er mange monstre. Det er en, hvad kalder man den nu? Ildflu? Nej. Var det ikke en ildflu? Jeg aner ikke. Det er en ildflu. Der var noget i et hul. Hey! Oh god. Der er jord hernede. Det er ildfluer. Firefly. Nice.
Der var ikke noget dernede. Hey, den lyser. Ja, præcis. Det var så omvundet en fakkel. Eller, det er lige så effektivt som en fakkel, præcis, men... Ja, stadigvæk. Det er turligt. Der er en person, der tog... Afsted på en. Ja. Jeg har taget masser af faklerne. Okay. Jeg har også taget masser af faklerne. Jeg har en ildflue. Ja, det er mig og Rasmus tænker. Wow. Ja, jeg er bare et fakkel i forvejen. Oh, kom herover. Der er vildsvin. Du er bare en stor fakkel. Andreas den? Nej, jeg mister ham. Ja. Herovre, kan du se? Kommer nemlig ind. Kan du se vildsvinene? Det tror jeg godt. Gå ud og kig. Nej, Rasmus, du skal ikke skyde på den. Hvorfor ikke? Jeg er jæger. Okay, Christian, Nej, de angriber dig ikke, de er ligesom grise. Lad os ikke tage nogen chancer. Rasmus! No! Og der er også fugle! No! Au! Og det var Christian. Der er også fugle. No! Og jeg klipper det hele. Nej! Hvor kunne jeg håber ikke, det er sure fugle. Ja, nu er der svinekotelet. Prøv at se, der er en blå fugle. Hvad er vildsvinet? Rasmus! En kuglefugl! Ja? I nakker jo hele naturens... Hvad er så godt med? Okay, hvor er fuglene? Jeg skyder dem ned. Der er et vildsvin oppe i træet. Oh, den skal jeg også skyde ned. Nej! Hvor ser du den anden? Nu! Den hoppede om bagi. Den er lige der. Lige der. Flygt, vildsvin! Løb! Vær fri! Ja. Jeg kan få et skud op for bakken af. Jeg tror, den tror, den er et æren. Yes. Det er nogle meget, der er sådan rimelig pænt her. Åh, tak. Det er mig, der har lavet det. Hey, mig søde små fugle. Ja. Åh, du er da venlig mod, men Andreas, i forhold til visse andre. Hvor er Rasmus nu, han? Han er der over i. Jeg har slået det her fra, sådan, så jeg kan ikke se jeres nametags. Nå, okay. Ja. Du må godt sætte det på ikke. Vi går ikke ind i tårnet. Der er lige svinet. Se, Christian, der er tårn. Kig på det. Vi skal ikke ind i tårnet. Der er tårnet, ja. Det overlever vi ikke. Hvad er der den? Der er venlige mennesker. Der er te og kage. Der er death and destruction. Au. Okay. Vi skal finde et af de der havenæssehuler. Åh ja. De der underjordiske. Jeg har fundet kaniner. Kaniner? Ja, det hjælper ikke så meget, men jeg har fundet kaniner. Okay. Kom her. Kom her. Jeg kan ikke gælde svinet. Når man ser Andreas, der jager efter en kanin, det er bare et højt. Bumme. Er den rød? Hvor er I henne? Nej, den er orange. Ja, brunagtig. Nej, derovre. Kan du ikke se os på kortet her? Nej, det er han også derfra. Nå. Var der en helt hvid kanin? Jeg skulle jo undgå at snyde der, da vi spillede paintball, eller hvad vi havde. Åh ja. Kan man få dem på hovedet, de der kaniner? Så viser det bare, nej, det er en anden mod. Nå. Det er lidt more gracious. Jeg kan godt se, jeg ikke... Åh, se, der er et rensdyr! Andreas! Det er der røde svampe der, så kan vi ikke farme svampe. Mugedyr! Det er der ikke tid til. Rensdyr, okay, der tror, de kører. Okay, til at svampe. Jeg har fundet ender, eller kyllinger. Hey, Andreas, er det her ikke en indgang? Nej, der er kun... du kan se på kortet, der er stort set ikke nogen dernede. Nå ja. Nej, jeg kan ikke se mobs. Nå, okay, det kan jeg. Der skal bare være sådan en vanvittigt andet. Hvad er det her? Jeg ved det ikke. Ikke. Jeg kan se en hel masse flagermus. Nå, det var bare ingenting. Stort set ingenting. Der er sådan nogle flyvende grønne ting. Er det ikke der er eller andet her. Kunne det være det? Ja, hey, er det ikke det der minotaur ting, er det ikke? Hvad er det, vi leder efter? Vi leder efter sådan en underjordisk havenisseområde. Jo, er det, jo, er det, jo, Andreas, du skal ikke hoppe derned. Hvad er det? Oh, bitch! Bare rolig. Det er der Minotaurs er. Minotaurs. Nå. Minotaurs. Fuck! Snap, jeg tror Rasmus dør. Vi redder ham! Det var altså ikke med vilje, jeg ville stoppe på halvvejen. Oh my! Jeg advarede jer! jeg dør. Er live? Skal jeg så bare blive heroppe, eller skal jeg... Op ned! Hjælp os! Red os! Okay. Au. Er live? Jeg får gik I herned, nu kommer vi ikke op igen. I will survive. Okay, lys over det hele. Ja.
Og der er lys. Okay, er der en kiste inde, tror jeg? Minotauren er blevet vandet. Ja, der er kiste inde. Det er en maze hernede. Der har vi ham! Wow, det var det hele. Det var sgu det hele, mand. Det lækker! Midt er der noget? Oh shit, nu kommer Moon. Mathias, red mig. Vi fik ham. Jeg har fundet kiste om. Gør dem! Oh, der er også en kiste her. Eller har du lootet den? Jeg har lootet den, der var... Skal vi ikke lige have Rasmus med? Der var TNT. Det var en trap. It's a trap! It's a trap! Rasmus, kom herover. Vi skal være sammen. Hvad pokker er det her? Er det... Jeg har fundet det gyldne... Torch-rum. Et eller andet rum. Og vi har fået sådan nogle maze stone ting. Jeg tror, vi skal tage dem, og de her torches. Guys, hjælp! Hvor er du henne? Jeg er lige herovre. Vi er der, base. Der er flere mure. Ja, jeg er bange for. Og mure over det hele dernede. Au, shit, det giver et ordentligt slag. Det er også guldøkse, jo. Fik vi lige en guldøkse der, tror jeg? Det gjorde vi. Twilight Hunter. Og det var faktisk, det er næsten intakt, den guldøkse. Fik vi ikke en til der også? Mathis, prøv at kaste den til mig, så kan vi måske reparere den. Nej, jeg fik den ikke. Nå, hvem fik guldøksen? Og der er noget jern her. Det er virkelig totalt kaos, hvis I kigger på kortet, mand. Det er bare rent. Ja. Hvor er I henne nu? Nej, I gik op igen. Nej, vi er... Nej, der er nede. Hvad skal vi lige her? Nej, det er sådan en slime-edderkop. Ja. Slime-edderkop. Du ved, de ligner lidt dem, der også var flammekaster-version af dem. Nå. Hej, Enderman. Hvad laver du hernede? Jeg har din ryg, Andreas. Yes, goody. Øppøffen! Jeg har ikke din ryg. Best teammate ever. Nå, men vi får det slimeball til det her. Ja, det er skuffet. Oh snap. Oh snap, guys. Ja, vi er også lige i problemer. Jeg kommer, Christian. Jeg har fire kør. Oh shit, der kommer. Creeper. Tag creeperen, jeg tager mureren. Okay, jeg fik creeperen. Okay, vi er der, ikke? Vi kommer. Vi kommer. Da. Det synes jeg, vi klarer meget godt, hvis vi ser bort se fra, at du løb væk til som en skrigende pige. Har I klaret den? Ja. Der er en kiste derinde, Mathias. Der var syv mure. Jeg har en pickaxe. Jeg tror altid, der er en spawner derhenne. Jeg prøver lige, så jeg kan disable den. Det er fordi, de slog mig op i luften, så jeg blev bange. Ironwood ingots. Ja. Steel leaf. Load. High five. Wow. Det er dvæve. For dvævebyen. Dvæve? Ja. Vi kommer. Der er mason her. Hey, jeg fik maze map fokus. Sorry, jeg er dårlig til at hoppe. Oh fuck! Jeg kan høre flere kød. Speedrunner. Shit, de er hurtige. Hjælper dig! Det er sgu ikke det her. Den droppede et... Hvad fuck var det, den droppede? Det var bare de der... Minium shot. Nå. Kiste ind i dem her. Der er en spawner her. Okay. Der er også en kiste ind i det her rum her. Ja, der er spawners. Nok, spawneren! Ja. Mathias! For helvede. Hvad da, men det er ikke kist. Okay, den er nedlagt. Dø, lorte, ko. Au. Ikke de der mærkelige æderkoppe. I lækker! ender man. Kiste her. Ja. Nå. Stilleaf. Stilleaf, det er sådan en observer. Jeg har også en stilleaf blade. TNT og mælk og stilleaf. Vest. Er de gode, de der stilleaf? Jo, de er bedre end jern. Skal vi nok ændre, mand? Burde jeg tage den på, eller burde jeg gemme den? Du burde bare gemme den. Ja. Okay. Jeg har også gemme min. Fuck Rasmus. Jeg prøver lige at ændre lidt i mine options. Rasmus, du gør mig så. Ups. Det er nogle meget fede blocks. Sorry, Rasmus. Ja, okay. Hvad i verden gik I hen? Du burde virkelig sætte det der halløj til. Det der sand. Næ. Christian, du er med på, hvis du trykker på F9, så at du kan sige. Nej, der er en af de der spøttedæmser. Jeg kommer, Andreas! Jeg ser frem til, når der kommer de der hopper op på ens ansigt. Ja. For helvede, I hopper alle sammen ind foran! Indeed.
så... Åh, der kommer en god til. Åh, oh, der sprang den i luft. Fiber. Oh, er du sindssyg, man? Han charger mig bare. I er bændegale. Det må du nok sige. Dø ko. Jeg er altså ved at være træt af de her fede køer. Bare se det lige ud. Mit svær er ved at være død. Jo, jeg kan... Oh god, nej, den har mig, den har mig! Hvor er du henne? De er små kryb i hovedindgangen, den har mig! Rasmus! Okay, Rasmus, stå helt stille! Det gør jeg også, okay, og det slår mig ihjel! Ah, det slår mig! Rasmus! Fik den! Åh, oh, gud. Ja. Det var lige det, Rasmus, han havde ventet på. Mm. Nogen har brug for et nyt jernsvær? Ja. Jo, tak. Åh, er der en kiste her? Tør jeg åbne den? Er I fuldstændig sindssyge? Det er bare... Nå, kom. Okay, jeg tager ikke ryk nu, Andreas, hvis du ikke... Tak. Ja. Oh. Nå, vi får mad af den i hvert fald. Ja. Jeg har fået et maze map fokus. Det er også. Jeg er et helt nyt sted lige nu. Jeg kommer, yes. Det var meget mørkt. Okay. Andreas, kommer du herhen? Også? Jo. Ja. Åh, oh, der er en Åh! Oh. I don't know, hvad fanden det der nu, han er. Hey, der er en anden herovre. Hej, Mathias. Ja, dog. Pas på dem. Åh, oh, der er en creeper også. Okay. Få creeperen til at eksplodere på dem. Jeg løber. Det hænder ikke godt. Åh, åh, åh. Jeg kommer til at slå Christian. Eller Rasmus. Sorry, Rasmus. Det er okay. Der er vand her. Ah, Bille. Du løber direkte forbi den. Helt like, I give a fuck. Dø, Bille. Au. Og tak. Shit, den sover. Og creeper. Og creeper, ja. Den er godt nok hurtig. Wow. Shit, det er min sover. Sådan der, skal det være. Teamwork. Teamwork. Hej, Rasmus. Hvilken vej nu? Den her vej. Au. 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 Tak, man. Jeg har snikket en svær. Ja. På mit. Vi kommer til at dash til hinanden et par gange. Ja. Hvad er det? Åh, oh, Andreas! Du bliver p-fra. Ja. Næsten. Ikke den her vej. Der skete ikke så meget herover, nej. Worth it. Det var blinket. Det var ikke rigtig blinket, du skulle hernede. Nej. Det var bare fordi, at Mathias følte sig stumme derned, og så hoppede han ned bag sig selv. Jeg synes, der er meget sejt hernede. Ja. Mm. Jeg løb lige en tur selv i en tilfældig retning. Og hvad er det, jeg rundt omkring nu? Au! Godt, at jeg skulle have gået offline på Skype. Ja, det er, er du så uprofessionel? Nej. Au. Okay. Der er noget gravel her. Nå, nu kom den væk. Den der vej, den er lidt Faktisk, hvad er det egentlig, hvor taget er lavet af? Noget, der ikke kan smadres. Nej, det kan godt smadres, men det har edderværk meget liv. Jeg stør lige med. Andreas, hold dig i baggrunden. Mangler du mad? Nej, masser af mad. Oh shit, jeg er også lige ved at dø. Ja. Hvor er de henne, Rasmus? Der er Andreas de og Andreas, de er herovre. Nej, jeg følger efter. Gjorde det hele! Vi kommer! Åh, Muku, Marvin! Vi er der næste. Jeg løber! Der kommer creeper! Vi kommer! Mathias, ja. Vi skal bare ud! Åh, oh, gud. Shit! Oh shit, der er en, der hopper på mig! Igen! Åh, jeg kan få den af! Okay. Åh, åh! Det ser godt ud, den der! Den bare løfter bare en, der skal gå den her sted med en. Get on with you! Oh shit, min tørre til højre. Mini tørre til højre. Der er nogle små slimes her. Åh, undskyld. Jeg ser hurtigt til dit lægge afsted. Er det sådan? Oh, jeg har en Jeg har en pickaxe, hvad skal du bruge den til? Jeg har også en pickaxe. Åh. Hvor er den henne? Hvad fik vi? Lidt værd. Sådan der. Åh, jeg tog en...
Hvilken guld økse? Nice. Og bling økse. Bling økse, ja. Du hen? Damn, jeg har 10 meter væk fra dig. Det er jo en maze. Åh, oh, der er en kiste her. Og i den her kiste er der noget mere ironwood, place watch og nogle pinde. Åh, pinde. Ja. Hey, der er cobblestone, jord, gravel og maze stone border. Det skal jeg da have. Ja, der er faktisk meget godt med pinden. Hvis man sådan lige er løbet tør for sin pickaxe lige er knækket der, men ikke har nogen pinde. Så kan man lige lave sådan lidt. Goddammit. Oh, oh, shit. Rasmus. Booby trap, lige på den side af dig, Mathias. Åh! Oh, åh! Oh, oh, no! No! Tre liv! Jeg så bare, I var lige på den anden side af den der booby trap. Det der, det var rent episk. Ja, det er altid Rasmus. To booby traps, to Rasmus. Ja, hvordan fanden skulle jeg vide, hvornår du kiste den der booby trappet, ej? To thumbs up. Jamen, havde vi ikke åbnet de der kister? Jeg havde da åbnet. Det ved jeg ikke, men det er jo ikke kisten, der aktiverer det. Det er jo, der er sådan en, trap, der, hvad fanden hedder den? Tripwire, ja, præcis. Holy shit, der er mange fakler, dem er sådan noget værre. Torch room! Hvor er I hen? Jeg synes vi skal op herfra nu. Ja, lad os komme op igen. Okay, skal vi finde tilbage? Lad os finde tilbage til midten, og så... Ja. Christian, du er lige på den anden side af væggen. Ja, fordi det der, det kan kræfte mig ikke smager. Nej, det er rimelig hardcore. Nej, der. Hvordan ser torch room ud? Ja, der var bare en hel masse torches. Der var ikke noget specielt ved det. Okay. Følg efter Andreas. Andreas ved lige præcis, hvor vi skal hen. Ja, fordi det her går nemlig efter de gange, vi ikke har været. Fordi sådan finder man tilbage til, hvor man har været. Jeps, lige præcis den her vej. Hvor er I henne? Hej. Tilbage igen. Andreas ved lige præcis, hvor vi skal hen. Jeps, ikke den her vej. Det kunne være, at vi skulle gå efter, hvis jeg kan finde nogle af mine insekter. Dem sagde, der er nærheden af midten. Er du sikker på, det er den her vej? Ja, 100%. Okay. Prøv at kigge på kortet, ikke? Okay. Man kan ikke se skid på kortet. Jeg har dem op på. Okay, det var ikke helt her. Okay, faktisk... Jo, jeg kan se det, hvis du gør kortet stort, altså trykker på X, så kan du se labyrinten. Hej, slimy. Du er slimy. Der er hul i væggen nu. Jeg er ved... Hvad fanden er jeg ved? Død slimes. Slimes er igen. Er der nye kisene her? Nej, ja, selvfølgelig er det sgu da ikke den nye kiste. Jeg tror jeg går den forkerte vej. Nu kan man ikke engang se på kortet, hvor fanden man er. Jeg kan se... Lad os trykke på X. Så kan du se et par... Det ser det faktisk ligesom sådan en rigtig labyrint. Ikke dig, dit bæst! Hygger du dig, Andreas? Ikke dig. Gå lige mig. Dø! No! Vi trækker ikke i stykker! Ja, hvad er det, jeg vil bag? Nej, men jeg har fundet stedet. Okay. Jeg skal lige have den jeg her. Jeg får en creeper til at springe væk i luften eller noget. Skal jeg bare hoppe op igen eller noget? Nødpad eller noget? Ja. Skal ikke gøre det? Lave en trappe, så vi alle sammen kan komme op ad den. Nej, det er bedre, hvis vi bare alle sammen nødpadder. Jamen, jeg har endda nødpad med. Du kan bare lave en trappespiral. Ja, lave en spiral op. Anne! Du mener, at du skal lave en trappespiral op ad min! Nope. Fuck the police. Godt, jeg har noget her. Jamen det er den næste, at du sådan skubber Mathias ned, fordi jeg prøver over. Okay, Mathias, du kan ikke fjerne det der. Skal vi prøve? Se om vi kan bygge noget. Jeg har kastet noget cobblestone ned. Ja, jeg har også noget cobblestone nu. Det kunne man ikke, det der. Nå, men vi skulle tage den anden retning. Christian. Ja. Hey, drenge, grib noget cobblestone. Værsgo, her. Nå, Christian. Jeg har nok til at komme op. Nå, okay. Det var bare, jeg ville redde Mathias. Altså, fuck it. Jeg havde ikke nok til at komme op to gange. Det var da venligt. Der er dårdyr. Hvad kigger du på, Andreas? Det er flot. Ikke så meget. Det er flot bjerg. Ja, det er vulkan. Nå, pis. Okay, hvor er dårdyr? Der. Spiser de gulerødder, ligesom gris? Nej, den spiser ikke gulerod. De giver læder, de her dårdyr. Jeg skal slå mig ihjel. Ja, det er jo, bare retekstede køer. Er det her? De siger en tamu. Ja, præcis. Okay, Andreas, hvad er du for? Hjælp mig lige her, Jeg bag dig. Andreas! Wisp! Jeg udlægger spawnerne. Jeg følger bare efter Rasmus. Ja, jeg kører jo hen til jer. Wisp!
Har I fundet det, eller? Jeg ved ikke, om vi har fundet. Nej, ikke det. Vi har fundet et eller andet andet. Der er spawner og wisp og ting og sager. Skeletter og shit. Jeg tror, jeg kan høre det, men jeg kan ikke finde jer. Og her er det. Der er sadler og ting og sager. Det er noget. Knowledge fragment. Steel legend. Jeg fik den. Jeg har ramt den. Okay, der er også noget crap her i. Dø. Nej. Jeg prøver. Haha, jeg fik den. Lige ja. Jeg tager din her. Goody. Tak. Jeg skulle lige faktisk spørge dig om. Og der var nogle knowledge fragments, som I overså. Eller ikke to i hvert fald. Og hvem fanden har smidt brød ud, hva'? Det kan jeg godt tænke mig ud. I smider vildt vigtige ting ud, som iron ore og brød. Iron ore er faktisk rimelig relevant. Ja, og brød. Og brød. Jeg har fået masser af guldrødder. Jeg har ikke brug for brød. Jeg har fået wispy essence, eller... ja, wispy essence. Og hvor er den igen? Vi er løbet afsted uden dig. Ja, jeg efter Andreas. Jeg kan ikke finde ud af, hvor er I henne. På hoveddøren af Christian. Ja. Fuck ja. Yeah. Okay, jeg tror måske, der er et eller andet herovre. Der er en hel masse af de der små og mærkelige ting, som er kortet. Okay. Men der er også rigtig mange rådyr på kortet. Ja, men hvis du kigger herover, så er der en hel masse af de der mærkelige små blå dimser. Ja, så hvis jeg prøver at grave ned af her. Jeg har din ryg. Nej. Det har jeg da. Ikke hvis der kommer noget. Jeg burde da anskaffe mig en skov. Ja, det var det rigtige. Eller nej. Nej, ikke endnu. Jeg tænker på, om vi skal stoppe nu, der er sådan gået rimelig lang tid. Jo. Lige inden vi kommer derned, tænker jeg meget godt sted at stoppe. Ja. Andreas har allerede halvvejs dernede. Det er svaret. Ja, vi siger tak fordi I så med. Like og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Han droppede ved. Så ses vi næste gang. Hej. Ulalo!